Hvad? Ej, så YouTube igen, vi fandt endelig tilbage. Og vi har lige, undskyld, vi glemte faktisk at starte videoen. Jeg har nået en charme. Ja, vi har lige nået en charme, men det er ikke så meget. Jeg fik beskyttelse på alt mit, og så en charme. Jeg fik næsten det samme. Jeg fik sharpness, og jeg fik det der, og jeg fik det, og det, og det. Det skete ikke så meget, vi enchantede bare lige hurtigt her. Men lige har jeg gerne for diamonds, fordi... Diamond! Seriøst, jeg fandt diamond. Prøv at se, jeg kommer her, ikke? Ja, så går jeg bare her. Og der er noget der. Går jeg her. Diamond. Wow, seriously, jeg har bare stået og lyttet efter mega lang tid. Nej! Lag! Nej, var det lag? Ja. Nå, seriøst. Prøv at se, lag. Jeg skulle hugge fra starten, jeg sad kun for sten. Nej, fortælle. Jeg passede ikke engang sammen. Der var en name. Det var der. Ja. Ja, de gør. Jeg skal væk. Kom, nu. En chance. Hvor så du den? Gør du. Hvor er de? Ikke. Jeg så noget, der stod ligesom det der. Så forsvandt det bare. Det må jo kun være det. Skal vi ikke se at komme op? Skal vi bygge lige op? Jeg synes også lige til det, men det var bare vores. Skal vi bygge lige op? Det gør vi. Kan jeg lige få en kvart? Jeg laver lige en Flyt dig lige. Så flyt dig dog. Du skal se den fakkel under der. Ja. Der kan du se selv, man skal se en fakkel. Ja. Ikke. Det er det, som du har glemt rigtig mange gange, Rasmus. Der er kul. Nej, glem det. Det er det her, vi har været. Det her, hvor vi har været. Okay, jeg går også op. Må jeg lige åbne kul, jeg har sindssygt lidt. Så skynder vi så altså i name. Og det er bare dit. Jeg glemte den. Jeg er på vej. Kan du lige Jeg glemte, du har enchanting pickaxe. Nej, jeg enchanter det. Jeg enchanter det. Jeg har ikke noget mere. Hvor er det dit? Jeg synes altså, at jeg så et. Jeg er alligevel også god for æbler. Ja. Jeg kan se jorden nu. Jamen, det snyder dig, Rasmus. Ja, okay. Jamen, jeg er helt væk. Ja. Du kommer til sten igen. Vi har været rigtig langt nede. Jeg tror faktisk, vi graver. Vi er ikke kun på det. Jeg tror, vi graver, så er vi et bjerg. Jeg gør ikke det. Det er lidt trist, man siger. Du er snart det op. Det er ikke det, Sådan der. nu får jeg næsten tilbage. Okay, jeg kan se jord. Ja, det er rigtig godt. Vi er oppe. Ja, okay, jeg er på vej. Vi spawner. Vi spawner der, hvor vi spawnede rigtigt før. Ja, jeg var 12. Det var også lige, jeg sagde altså, jeg tænkte, hvad var det? Det der var 12. Vi laver en fælde. Hvis lige, jeg vil faktisk lige være god. Der er sådan en masse køer. Kan jeg ikke lige få noget lapis? Hvad? Hey, der var det her hus, så skal vi gå over til det. Ja. Hvis lige var det en gang. Mindre det er billedet ned. Ja. Jeg får tilbageslag på mit jernsværd, det tager jeg sgu. Undskyld.
Okay, kan jeg lige få Tilbageslag og en eller anden mærkelig noget. Okay, så vi skal også hugge... Jeg skal lige tjekke, hvor meget det slår tilbage. Noget stykke, ja. Det er godt nok. Har du på? Ja, jeg har tilbageslag på mit jernstok. Hvor er det så henne huset? Jeg tror ikke, jeg har lavet noget. Hvorfor har man lavet et hus? Kan vi bare... bare hugge træer? Jeg glemte engang min økse. Ja, sten. Nice. En træ. Nej, kan vi ikke lige... Kan du give den question? Okay, jeg laver bare en hjerne. Du er blive over... Tænk på at lave en anvil. For jeg har intet level mere. Jeg kunne få sådan noget sindssygt. Jeg kan lige se, hvad jeg kan få på min bøger, okay? Tilbageslag. Der var noget kraft. Det kan vi bruge. Jeg skal have bue. Så jeg laver lige en bue. Nej, jeg kan. Pile. Du har pile. Nej, jeg har ikke pile. Nej, du har stil. Skal jeg spille med, man kan huske, hvordan det var. Nej. Kan du huske? Så bare du til mig. Nu tror jeg godt, jeg kan huske det. Godt. Ja, sådan der. Skal vi lige have gjort sådan der. Så æbler. What? Hvor mange fik du? Jeg har allerede 4 æbler. 4? Ja. Har du noget guld på dig? Nu har jeg glemt det igen, hvordan man gjorde. Okay, jeg har 3 æbler nu. Nej, jeg har 3 guld nu også. Sådan der. Jeg har lige fået et æble. Har du noget guld på dig? Hvad? Nå, jeg gjorde sådan her. Har du noget guld på dig? Ja, 9. Her var den ligger der. Okay, kan jeg også lige få dit guld? Lapis og guld her. Der er altså ikke noget XP. Nej. Hvad har du? Ikke noget XP. Vil du tage min bue? Jeg skal bare lige skrue til. Så er jeg bare det her. Skal jeg se noget? Hvorfor er det der her? Fordi jeg skal have XP ud af det. Men kan vi ikke tage noget med? Vi skal også have XP. Ja, en mad, det kan jeg. Det er bare det her jern, jeg bruger. Ja. Seriøst, så tager du det. Nej, jeg har ikke sådan. Godt. Det er jeg på det. Og jeg siger, for klassen ned om dig. Det er bare ikke nogen pile. Nej. Jeg har noget flint og nogle pile. Ej! Nå, der var den. Så jeg bygger deres hus færdigt. Hvorfor mangler jeg guld i siden? Nej, fordi sådan en café jo. Video. Men vi vil sige rigtig tak fordi I har set med. Ja. Næste gang kommer måske fat, eller gør vi ikke? Ja, det er spændende. Hej. Hej. Hej.